God aften og rigtig hjertelig velkommen til Christiania Live. Dagens gæst er en ung herre, men en veteran i dansk jazz. Han har spillet med Gud og hver mand. Han åbnede tilbage i år 2005 Roskilde Festival Orange Scene med hiphopbandet, Volapyk-bandet, Ixchel Tarsiel. Og jeg byder velkommen til alt mulig mand og trommeslager Christian Osgood. Tak skal du have, Mads. Tusind tak. hvad rykker lige nu? Hvad rykker lige nu? Altså for mig, i dit liv? Altså, jeg er lige kommet hjem fra Boston for tre dage siden, og var over og lavede nogle fantastiske ting derovre med scenen. Der er en scene i Boston, der minder lidt om vores impro-scene her i København, og vi har prøvet at bygge et samarbejde op med konservatorierne i de to byer. Og så skal jeg bare lave en masse ret forskellige ting de næste dage. Altså, jeg skal holde foredrag om Carl Friedrich Klaus, den østtyske avantgarde-kunstner og digter og dada-poet og kunstmaler og alt muligt. Ja. På Jyderup Højskole, hvor jeg også spiller noget musik og giver nogle eksempler og sådan noget, sammen med Poul Henrik Jensen. Så skal jeg lave en ret spændende koncert lørdag den 21. Hvor Carl Bergstrøm Nielsen, han forsøger at lave en sammenfattet musikhistorie fra Beethoven over mainstream jazz til den yderste avantgarde, hvor han har lavet tre koncerter, der skal foregå samme dag. Først, hvor der bliver spillet Beethoven, og så spiller Heine Hansen standard jazz, og så spiller vi så syre improvisation med Carl Bergstrøm til sidst. Ja. Så der sker ret mange ret forskellige spændende ting. Så skal jeg til München ugen efter at spille, og skal spille med en spansk pianist, der hedder Agustí Fernández, som jeg ikke har spillet med før, men alle snakker om ham. Alle steder, jeg kommer hen, der snakker alle om Agustí Fernández. Okay. Så det er ret spændt på. Ja. Og så der i dag er det mandag. Jeg skal også i mandagsklubben i aften, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Det skal vi jo hver mandag. Og det er i den grå kødby, og det er noget, der hedder 5E, som er en form for medbrorhue. Det hedder den brune kødby. Ja. Ja, okay. Og det er fordi, det er ikke der, hvor det er særlig fancy eller noget. Det er lige bag ved porten til der, hvor det er særlig fancy. Ikke? Det ligger ligesom mellem Møksnehallen og Warpix, hvis I kender den Michaelers store bar, der ligger der inde i den grå kødby. Og jeg kan huske, for nogle år tilbage, så skulle man faktisk nærmest igennem et hul i hegnet. Ja, nu er porten åbnet op, så man kan komme ind. Men det er rigtigt. Det er jo, altså 5E er jo et forsamlingshus, som er ejet af to fantastiske typer, som hedder Claus og Torben, som sådan set stiller til rådighed til, at man kan lave en mod ting. Og nu har vi så en fast klub hver mandag, hvor der faktisk er 5-6 bands, der spiller fra klokken 8 om aftenen til klokken 2 om natten. Vi har trommesæt, vi har altså klaver, hver eneste mandag. Ja. Og det er så mig, der laver programmet, men det er meget, meget forskelligt. Alene i aften for eksempel, der kommer der både et band fra Finland, og et band fra Norge og et band fra Sverige, plus Mikkel Hesses store band, Hesses Mor. Det bliver en helt vild mandag aften. Så det skal jeg selvfølgelig ned og se. Og næste mandag bliver også totalt overdrevet. Og det er noget, der sådan kontinuerligt kører mandag? Forever derude af planen, ja. Ja. Og så er der noget med, er det blevet til en biennale, fordi du havde gang, var du initiativ til at tage noget, der hedder Musketærfestivalen? Musketærfestivalen, ja. Ja, er det noget med, det er blevet en biennale? Altså, jeg har sagt, at det skulle være en biennale, men sandheden er faktisk, at jeg synes, at nogle af mine andre initiativer på en måde lidt har overtaget den funktion, som Musketærfestivalen har. Og det var jo altid utrolig hårdt at få den stablet på benene, og vi røg altid på røven bagefter, psykisk og økonomisk, fordi det var så utrolig hårdt. Jamen, Musketærfestivalen er en festival, hvor jeg grundlæggende bare inviterede alle, jeg overhovedet kan komme i tanke om, som spiller musik, ud fra devisen, at alle os, der arbejder med og udtrykker os kreativt, vi er alle sammen musketærer, som har utrolig meget til fælles, og den her festival var så en manifestation af det, hvor folk så optrådte for hinanden og med hinanden på kryds og tværs, og man så nogle konstellationer, man aldrig har set før eller siden, og jeg udvidede det også til ret meget med digter. Der kom mange digter og forfattere de senere år, og vi begyndte at invitere musketerer fra udlandet, så til sidst var det en kæmpe konstruktion, hvor der var altså mange hundrede mennesker, der kom og spillede, og vi var nogle få mennesker, der arrangerede det, det blev simpelthen meget hårdt. Altså, jeg ville lave det igen, hvis ikke det var, fordi jeg synes, at det felt er blevet dækket af nogle andre ting. Blandt andet mandagsklubben, som jo er en mere kontinuerlig indsats, der også beviser noget af det samme. Ja, man, der er fællesskab i vores miljø, ja. Og så, så laver jeg noget, der hedder Jyderup Akkordeontræf, som betyder meget for mig, som er et årligt stævne på Jyderup Højskole, hvor der kommer omkring 60 komponister, improvisatorer,
fra Danmark primært, og så får de så undervisning af nogle af de allerstørste navne inden for improvisationsmusik i verden. Sidste år var det for eksempel William Parker og Alan Silva og Akira Sakata og Benny Maupin blandt andet, der var blandt andet. Vi har gjort det 3 år, og det er virkelig noget, der flytter. Ja. Flytter bjerge. Altså der sker nogle helt vilde ting på det der stævne, ja. Som, hvor man kan lave nogle kvantespring som gruppe. Ja. Så jeg vil sige, når man har det, når vi har den der årlige indsprøjtning af ny inspiration, og så en platform, hvor vi kan spille hver uge og høre hinanden spille hver uge, hvor det er os selv, der står for det, hvor vi ikke skal vente på noget, eller spørge nogen om lov, eller få byråkratiet til at bremse det, eller noget, hvor vi bare kan musikken bare kan flyde ud hver eneste mandag, så synes jeg ikke, der er brug for en musketerfestival. Altså, så bliver det pludselig en koloss på lærfødder på en eller anden måde. Ja, den byggede også på daværende tidspunkt, hvor den blev etableret. Byggede den ikke også lidt på et politisk landskab, jo. Hvor det var noget med, at der var blevet skåret ned i kulturstøtte? Og der kan man sige, det er jo relevant at gøre, og af den grund er det relevant at gøre det igen. Og der kommer også til at komme nogle tiltag fra min side, som kommer til at være imod regeringen. Det gør der helt sikkert. Det tager bare lidt tid at mobilisere de her ting. Ja. Altså, jeg ved ikke, du kan huske, vi lavede noget, der hedder Kærlighedskaravanen. Nana Lyders, Per Christensen, Niels Skovsen og mig blandt andet. Og jeg vil lave en kærlighedskaravane igen, altså hvor vi tager rundt i landet. Og, så det er en tur af en art? Ja, og laver en kærlig protest. Ja. Okay. Nu har vi fået simpelthen hævet et helt trommesæt med. Jeg ved sgu ikke, skal vi stille noget op med det? Hvad havde du forestillet dig? Ja, det ved jeg sgu ikke. Hvad havde du forestillet dig? Hvad kunne man finde på med det? Altså, jeg kan godt prøve at spille lidt på det. Så vil jeg bare sige, at at spille en solo trommer er jo sådan en, det er jo en voldsom ting at gøre. Ikke? Trommesoloen, det er jo en meget stor form her i verden. Ikke? Jo. Men jeg vil gerne, hvad kan man sige, nu vil du stille det op, vil jeg gerne bare lige prøve, så vi kan høre, hvordan det lyder. Ja, men det behøver at være sådan en eller anden stor episk fortælling. Vi forestiller os ikke et eller andet. Nej, vi hører lige, hvordan det lyder, og så... Ja. Ja, pedalen er lidt i stykker faktisk, men det var ikke mig. Det var den, før jeg begyndte at spille på den. Ja, jeg håber ikke, det er også der. For the record, ja. Christiania, børneteater, jeg tænker, at du måske, fordi du kommer jo faktisk oprindeligt fra Jylland, ikke? Jo. Ja. Og så starter du på Rytmekons, men kommer du til København før der, eller? Nej, jeg flyttede til København samtidig med at starte på Rytmekons. Ja. Men jeg havde boet i Holstebro nogle år før det, og gået på MGK, og boet der alene også et år, hvor jeg øvede mig rigtig meget og sådan noget, før jeg kom ind på Kons. Ja. Men så starter du, så bliver du optaget på Rytmekons, og der ligger så på det daværende tidspunkt Christianias Jazzklub. Og på et eller andet tidspunkt begynder I at spille der, nogle af jer derudefra. Jeg er faktisk ikke sikker på, om Christianias Jazzklub var blevet etableret endnu på det tidspunkt, men jeg tror, den kom i løbet af det første eller andet år. Ja.
Jeg kan huske, at jeg var på La Fontaine, og så kom Jens Blok. Ja, du var hustrommeslager på La Fontaine, ja, i en længere periode, ikke? Jo. Ja. Og så kom Jens Blok og Jes Harpsø ned og var glade og festede og sagde, at de havde startet en ny klub, og vi skulle komme derned og sådan noget. Pascal var der også, tror jeg. Ja. Cham Gucheng, ja. Som mange på Christiania sikkert kender. Og det tog noget tid, men så kom vi derud til nogle af de der jams, og ret hurtigt blev det nogle slags, kan man sige, fristed for nogle af de kreative ting, der skete på konservatoriet på det tidspunkt. Masser af lange natlige jams, hvor vi har stået og lavet Ixtel-Tarsel-improvisationer, hvor Ben Diedic har været op og jamme, og Hugo, og fyret den af på alle mine måder. Der er sket rigtig meget på børneteateret, vil jeg sige. Luther Thomas var også en supernova af energi. Han var en entertainer fra St. Louis, og ja. Som kom meget på Christiania. Ja, ja. Ja. Ja, der var et specielt miljø dengang. Altså, der kunne ske hvad som helst på jazzklubben i løbet af sådan en aften der, ikke? Altså, lige pludselig kunne man sidde midt i et grønlandsk bryllup, for det startede som en jazzkoncert. Ja, og der var også nogle ret specielle typer, det tiltrak dengang, musikalske typer. Jeg kan huske, der var en norsk virtuos akkordeonspiller for eksempel, som var sådan helt i sin egen liga, som holdt til der, man kun kunne høre der. Og ja. Der var også en fyr fra Sibirien, som spillede sådan noget seksstrenget heavy metal, elbass, skråstreg fusionsjazz, og som også var ligesom floreret. Og der var nogle ret fede afrikanere, som kom op med deres trommer og djemper og mystiske strenginstrumenter og sådan noget. Så der var ligesom ret stor diversitet der, ikke? Jeg husker også nogle unge divaer og nogle unge damer, der var oppe og synge. Bestemt, ja. Bestemt, ja. Så jo, det var ret spændende, en spændende tid. Jeg synes sådan set, at børneteateret holder stilen, ikke? Altså, tiderne har jo skiftet lidt, kan man sige. Der er andre steder end kun der, hvor det sker nu. Blandt andet Mandagsklubben, men altså jo også Mayhem. Og man kan jo nævne flere klubber rundt om i byen, ikke, hvor der bliver spillet. Altså, Beboerhuset har også en ret stærk profil nu med Christianshavns Beboerhus. Ja. Med original musik. På den måde synes jeg, altså, der er jo stadigvæk gang ind på børneteateret hver onsdag og fredag, ikke, til langt ud på natten. Og hvis man kommer med noget fedt, så kan man få lov til at spille. Jazz-tid. Jeg tænker sådan, i går jeg skulle hente det her trommesæt her, så var det sådan lidt, jamen, jeg skal hente det. Klokken 1 havde jeg fået lidt at vide, ikke? Jeg skulle komme ned klokken 1. Men så var det samtidig sådan lidt, jeg tænkte, jeg kan jo ikke hente det, før jam-sessionen er færdig. Og så kom jeg sådan lidt ud og tænkte på sådan noget med jazz-tid. Der er ligesom en eller anden speciel tid, hvor det er, at man ved, jamen det er ikke nødvendigvis klokken 1, men det er måske klokken, altså en koncert kan være annonceret til at starte klokken 8, og så starter den måske først klokken 10, og men altså, du vil en eller anden føling af 8 og 10, så langt. Så langt går den ikke. Synes jeg nu alligevel sjældent. Det er lidt for rock'n'roll. Ja, det skal ikke så tit. Ja. Men der er jo det der akademiske kvarter mindst, ikke? Selv på de store klubber, og så er der jo jeg synes egentlig, jeg forbinder faktisk den professionelle improviser og professionelle jazzmusiker i dag med nogen, der har ret meget styr på tingene. Altså, det er nødvendigt. Altså ja, det er det vel. Der er jo rigtig meget, der er jo en bevægelse hen mod, at vi skal være mere strømlignet for at få lov til at eksistere, ikke? Og det rammer jo de kunstnere, som ikke er i stand til at passe ind i de der rammer, ikke? Med rammer. Ansøgningsfrister og formuleringer og uploade dokumenter og filer. Der kan man sige, mange af dem, der man hører om på scenen, de har styr på den side af det. Det er en nødvendig del af den business i dag. Der er selvfølgelig nogen, der klarer sig uden, ikke? Men altså, det er på den måde virkeligheden en anden, end den var for, jeg ved ikke, 20-30 år siden. Dengang var jeg ikke på scenen med, altså jeg forestiller mig ikke, det var sådan i 80'erne. Jeg husker, det er et par år siden, der var jeg til, eller tre år mere, til en jazzfestival, hvor jeg skulle høre Doc Rainey spille med nogen, ikke? Og så startede der, og de skulle gå på, og det var inde på Jazz Club, og så kom der ikke noget på, og så kom der sådan langsomt rygter, at nogen hvis nok havde set Doc om morgenen klokken 4 nede i Goddersgade, og så måtte nogle andre spille lige pludselig, ikke? Altså, der er jo altid sådan noget jazzromantik og sådan noget, og der er jo masser af historier og sådan noget, men altså, jeg synes egentlig, helt overordnet, er det ikke en hovedpointe omkring jazzkultur og jazzmusik, at folk er forsinket? Nej. Det synes jeg egentlig ikke. Men altså, det foregår selvfølgelig. Ja.
Man skal jo, tværtimod skal man jo være, du må tænke på, at man skal jo være utrolig vågen, ja, når man spiller den her musik. Mm. Altså det kan godt være, folk ser stenet ud eller og bevæger sig langsomt, når de ikke sidder bag instrumenter, men de er lysvågne, når det foregår. Ja. Jeg kan huske, jeg spillede en koncert med Kirk Lightsey, legendarisk jazzpianist på Jazz House. Vi var sådan husorkester i nogle måneder der. Og ja, så han var jo Dexter Gordons pianist i comeback kvintetten og kvartetten, som Dexter spillede med der i 70'erne. Og han fortalte, at på de der Europa-turnéer med Dexter, ikke, der spillede jo store koncertsale, og han havde ry for at være stiv som en allige og stavre rundt og sådan noget. Ikke? Ja, og snøvle, ja, når han snakker i mikrofonen, og altså virkelig være stenet. Ja. Ha' en stenet stil on the mic, ikke? Og så, så skulle de så... og det var altid sådan noget med, at han, når Ladies and Gentlemen, Dexter Gordon, og så kom han altså nærmest væltende ind, og kunne næsten ikke finde mikrofonen, og fumlede rundt med sine horn og sådan noget. Ladies and Gentlemen, sådan noget, ikke? Og alle folk sagde bare, oh god, og nej, og han klarer den aldrig, og nej, hvor pinligt, og sådan noget, ikke? Ja. Og så reddede han selvfølgelig altid ved, først et eller andet, recitere en eller anden tekst, som man kunne huske udenad, og så spille fabelagtigt bagefter, ikke? Ja. Og Kirk Lightsey, han var altid sådan, hvordan fanden gør han det? Og sådan, han var alligevel ret stenet. Og så fortalte han en dag, så havde de så spillet sådan en opener, altså bare trioen, piano, bass og trommer, der skulle bare sådan spille opvarmningsnummer, inden det skulle gå på scenen. Og så havde de så spillet, og så kommer Kirk til at kigge over i udenfor. Altså, publikum kan ikke se det, men Dexter, han står sådan bag scene, forhænger sådan og venter på at gå på scenen, ikke? Og der står han sådan her, hvis kigger på sit ur og står nærmest og laver altså armbøjninger og er sådan helt kuskeslag og helt, du ved, som om han er en atlet, der skal til i gang, ikke? Og så er det så, ladies and gentlemen, Mr. Dexter Gordon, og så... så det var og så falder han ligesom ind i en character. Ja, fordi det var en del af hele stikken på en måde, ikke? Altså hans show, altså, at det var sådan, han vandt, det var sådan, han sejrede hver gang, ikke? Altså, jeg ved ikke, om det passer nok ikke 100%, vel, men der er måske en grad af sandhed i det der i hvert fald, at publikum vil gerne ligesom de vil gerne købe fortællingen om det der, ikke, men i virkeligheden, så skal man være lysvågen for at spille den der musik. Altså. Jeg husker, fordi Eugene Chadbourne var her for lidt over en måneds tid siden, eller sådan noget, på besøg lidt over en uges tid, ikke? Og I var ude og spille nogle koncerter, og så var jeg inde på musikcaféen og se jer, ja. Og så kom jeg før tid, fordi jeg også skulle filme noget, og så sidder I sådan lidt og sover. Og det er enormt dejligt, det der med, at man ligesom kan sige, jamen hey, der er lige nu en halv time til at lige tage sig en lille skraver her midt i blandt publikum og alting, men jeg tager lige og lukker øjnene lidt. Og... ja, jamen det er rigtigt. Men altså, guitaristen Derek Bailey, det store engelske improviser, godfather Derek Bailey, han sagde jo altid, at han bestilte en seng til at stå backstage. Okay. Og han ville gerne, i virkeligheden gerne have, at det skulle være sådan, at han blev vækket, når folk klappede sådan for, at han skulle gå på scenen, så han kunne rejse sig op fra sengen og gå direkte på scenen, for at være bare helt, helt blank, fuldstændig blank, når han skulle. Men jo, altså det er, hele det der, det er et helt studie, det der med, hvordan man forbereder sig til en koncert, ikke? Der er mange forskellige måder at gribe det an på, og jeg gør mange forskellige ting hver gang, men det en af dem er også det der med at komme helt ned, altså nærmest sove, inden man skal spille, og så vågne op i musikken, altså via musikken. Så jo. Jeg har skrevet sådan en lille linje, altså det er ikke fordi, jeg har nogen intentioner om at slå igennem som noget som helst, men jeg har skrevet sådan en lille vers, eller sådan en lille... Du har da slået igennem. Ja, selvfølgelig, juhu. Det går sådan her, men det problem er, at det hænger lidt fast med sådan lidt MC Einar-agtigt, og så tænkte jeg på, om du måske kunne hjælpe mig. Det går sådan her. Det var på Ælestangene til, at det var en gang i maj. Jeg skarrede lidt ud og savnede dig. Du kan godt høre, det er meget MC Einar-agtigt, som det kører der, ikke? Jo. Hvad fanden kunne man gøre ved det? Jeg tror ikke, jeg vil rappe det. Nej, det skal ikke rappes, nej. Det er simpelthen det ikke. Det er kæft. Jamen, så skal der jo en melodi på. Det ja, det. Jeg vil skrive en melodi til. Skal vi aftale, at du skriver en melodi til næste gang? Skal jeg skrive en melodi? Ja. Jo. Selvfølgelig. Sådan lidt, det var på Capri. Ja. Agtig melodi, måske. Er det, hvad havde han ham der? Der? Det kan jeg ikke huske, om jeg har skrevet. Sådan lidt, sådan lidt 40'er-agtig. Viseagtig. Ja. Jamen, jeg prøver på at se, om jeg kan få møjslet en melodi sammen. Jamen, Christen, det var en fornøjelse. Det var altså rigtig hyggeligt. Og dejligt, det er et dejligt sted, du har her. Ja, for pokker. Fristjålende bjælker og det hele. Ja. Og Christiania forever. Og Christiania forever, helt sikkert.
Jeg tænkte, kan vi slutte af med et eller andet slående i de der? Ej, jeg synes, jeg har lavet den der. Du har lavet den, der skulle laves? Den er den gode. Jamen, det er fuldstændig okay. Mm. Det er perfekt. Tak. Vi ses. Ja, vi ses. Hej.